I gamle dage var det en velkendt metode at stille sig på toppen af en ølkasse på det lokale torv og holde en tale til borgerne. Man prøvede at overbevise dem om, at man havde en god sag. I dag forholder det sig anderledes, og modtagerskaren er langt større på grund af internettet. Videomedier som YouTube og andre sociale medier gør, at information og nyheder kan sprede sig fra en del af verden til en anden på rekordfart. Derfor er traditionelle medier som aviser blevet presset ud, og i dag læser vi nyheder på nettet. Derfor florerer der også falske nyheder. Falske nyheder er ikke noget nyt fænomen. Elvis lever. Britney Spears er død. Jeg har set en UFO. Vacciner er dødelige. Trumps far var nazist. Elbiler forurener. Indvandrerdrenge overfalder gravide kvinder. Der findes et hav af falske nyheder, der påvirker vores holdninger og gør os vrede. Det kan føre til optøjer og endda skade demokratiet, hvis vi stemmer anderledes på grund af falske nyheder. Der findes også såkaldt clickbait, som er fængende overskrifter. Det får os til at klikke ind på en hjemmeside, og bagmændene tjener penge. I dag har alle mulighed for at lave en hjemmeside med indhold. Som eksempelvis denne, der beretter om et atomkraftværk i Randers. Wow. Politikere kan også opleve at blive photoshoppet ind i en anden kontekst. Eksempelvis sammen med en terrorist, eller krænkende indhold, hvor deres ansigter bliver brugt for at skade deres image. Man kan manipulere og konstruere en ny virkelighed ved at lave nogle tekniske finesser, hvor man skruer ned for tempoet. Drivhusgasserne skal reduceres med 70%. På den måde lyder det som om, at vores statsminister har taget mandligt kønshormon og er på stoffer. Troværdigheden kan øges ved, at man misbruger logoer fra etablerede medier. Dette billede af en brækket næse kan bruges i en kontekst om, at ulve er farlige. Og sådan en historie passer ind i en debat og skaber vrede og harme. Videooptagelser fra en demonstration et helt andet sted i verden kan bruges i en anden kontekst og fortælle om, at unge mennesker laver ballade i Vollsmose. Med kunstig intelligens og såkaldt deepfake-teknologi har man mulighed for at lave kloner og computeranimerede personer, der ikke findes i virkeligheden. Husk at tjekke kilden. Husk at være kritisk. Husk at bruge din sunde fornuft.